ساهم. واحد ايه اتش بي. Ja, hallo Minis. Ja, ja, das ist gut. I had a fucking hairy shotgun. Zeig ihn! Oh! Ja, ihr Quicksilver! Nein, ihr Quicksilver! Baby, wir sind nur sein. Oh, klebt er da! Ja, nein. Jetzt holt er einen Pump. Sie ist sprengt. Jo, ein Lernpudding. Lernschlüssel. Haben wir sie jetzt? Klebt er, klebt er, klebt er, klebt er! Klebt er! Er er klar, drenge, så se. Så står man lige og laver det. Prøv at tage mega mange RPG'er. Prøv at tage alle de der RPG'er skud over mod basen, som er alle sammen. Klip det, klip det, klip det. Der er nogen der. Han er alle der. Hey, der dropper over med det der træ over det der tårn derovre. Hvorfor? I skød jo ikke efter ham, gør I? Godt, Mathias. En anden klip. Fuck! Klip det der. En anden klip. Der, Jens, så du det der? Ja, yeah, ovenover dig. Mm. Der er nogen i nærheden. Han er alle der. Mathias! Klip det! Ej, jeg står under jorden. Jeg filmer det. Klip det, klip det. Jeg kan se, at ligesom der er en glitch her under jorden. Så kan jeg kigge op. Åh, oh, halle.